i fødselen. Og jeg vil sige noget om det mandlige og det kvindelige set i lyset af det tredje testamente. Og det er sådan for Martinus, at alle levende væsener består af to poler, en maskulin og en feminin pol. Og det er jo så uanset om vi er dyr eller mennesker eller atomer eller kaniner. Og for os her nede på jordkloden, så er det jo sådan, at vi fremtræder som mænd og kvinder, og det skyldes jo så udelukkende, at for mændene gælder det, at deres maskuline pol er den førende, mens det for kvinderne gælder, at deres feminine pol er den førende. Og på andre tidspunkter i spiralkredsløbet, så er det sådan, at polerne de er store, vi er altså dobbeltpoler. Og det har Martinus vist på disse to symboler, den skal jeg have. Herovre har vi symbol nummer 93, det enpolede væsen. Den runde cirkel her, den grønne runde cirkel, symboliserer den maskuline pol, og den gule cirkel heroppe symboliserer den kvindelige pol, og vi kan selvfølgelig se, at den maskuline pol er klar overvægt, så vi har et maskulint væsen her. Herinde i midten, der ser vi, hvilke grundenergier dette enpolede væsen anvender, og vi kan se, at det primært er instinktenergien, den røde, og tyngdenergien, den orange. Og tyngdenergien er jo verdensaltets kraft. Hvis tyngdenergien ikke bliver håndteret eller holdt nede, så resulterer den jo i had og irritation og skaber krig og ufred og mørke. Så det enpolede væsen skaber mørke. Herover har vi et helt andet væsen. Vi ser, at den maskuline pol og den feminine pol er lige store. Det er altså et dobbeltpolet væsen, og vi ser, at dette væsen anvender nogle helt andre grundenergier, nemlig følelse, intelligens og intuition, og i den rette blanding, der bliver manifestationen kærlighed. Jeg skal lige sige, at det her det er i virkeligheden dyret, men altså, det er bare for at illustrere princippet. Der er også et symbol til for os jordmennesker, men det er så lidt mere indviklet, hvad jeg tid til her i dag lige nu. Men den virkelighed, det... så skulle jeg vise, hvor det enpolede og det dobbeltpolede væsen befinder sig. Vi bliver jo altså selvfølgelig dobbeltpolen, når vi får kosmisk bevidsthed, og så er vi dobbeltpolet hele vejen op gennem det rigtige menneskerige og de åndelige værker, indtil vi igen bliver enpolet på et tidspunkt i planteriget, og det er jo det, der er virkeligheden af Adam og Evas skabelse. Og så er vi enpolet i resten af planteriget og igennem hele dyrene. Og den virkelighed, det enpolede væsen skaber, det er jo, som jeg nævnte, det er jo så krig og ufred, her er det vores vikinger, der er ude og løbe land og plyndre. Og problemet med den livsstil, det er jo selvfølgelig, at man risikerer selv at blive dræbt og såret. Og selv hvis man er den stærkeste, så risikerer man, at der kommer en, der er stærkere end selv på et tidspunkt, og vil hævne sig. Så denne her livsstil, den befordrer lidelserne. Og det er jo gennem lidelserne, at enpolighed igen bliver forvandlet til dobbeltpolighed, der er i virkeligheden af menneskehedens befrielse eller frelse for alt det såkaldte onde. Og den modsatte pol i væsenet danner hele den bevidsthedssfære, som ikke har noget med ægteskab at gøre, men det er noget med kunst, og videnskab og humanitet og alle disse mange menneskelige egenskaber. Så når vi er samlet her i dag, så skyldes det i virkeligheden for kvindernes vedkommende, at det er fordi, at deres mandlige pol er blevet så udviklet, at kvinder begynder at interessere sig for åndsvidenskab. Og for os mænd bliver det selvfølgelig omvendt, at det er fordi, at vores feminine pol er blevet så udviklet, så vi begynder at interessere os for andre ting end ægteskab og familie osv. Og det samler Martinus på en måde lidt i det her citat, hvor han siger, at med disse to store talentkerners eller polers virkninger, er ikke altid kulminerende i han- eller hunkøn, men viser sig altså kulminerende som dobbeltkøn, hvilket igen vil sige kulminerende i en harmonisk lille udførelse. Og dette nye væsen adskiller sig fra han- og hunvæsenet derved, at de har dobbelthorisont. Det vil sige, at det dobbeltkønnede væsen kan handle og opleve og agere både i den feminine og den maskuline pol. Det giver altså
et dobbeltpolet væsen har altså yderligere handlemuligheder end os andre. Og så siger han til sidst, at livet udgør således også dette tredje køn. Så han opererer faktisk med tre køn. Mm-hmm. Og Martinus han var jo et sådan væsen med dobbeltkrydser, og når det galt hans sag for eksempel, hvordan værket skulle udgives, hvordan Martinus Institut skulle organiseres, og den slags ting, så var han jo meget bestemt, det skulle være på hans måde. Og der tænkte jeg, at det er jo i høj grad der, han anvendte sin maskuline på. Og så fortælles det jo også, at når han tog på tur med hver uge, eller tog på bakken, eller ud på Eremitagesletten, eller biografen, og der fortælles det jo, at han lod dem bestemme, hvad der skulle foregå. Altså, han fulgte bare med, og han skulle have udtalt, at jeg er blevet som smør. Og det er jo sådan en mere feminin måde at agere på. Og i virkeligheden, så synes jeg også, at den måde, han ønsker, at åndsvidenskaben skal møde omverdenen på, at den er i høj grad præget af den feminine på. Altså, der er jo ikke tale om, at vi skal gå ud og missionere eller overbevise andre om korrektheden af hans analyser. Det vil jo så være en mere maskulin måde at gøre det på. Men vi kan informere om de her analyser, og hvis folk ikke ønsker at høre om det, eller de er uenige eller noget andet, så kan vi bare bøje af og trække os tilbage og lade det være det. Og det tænker jeg altså er sådan en mere feminin måde at forholde sig til det på. Så er der det her citat, og det synes jeg i virkeligheden er meget konkluderende omkring de to poler og hvor vigtige de i virkeligheden er i vores manifestation. Så det vil jeg læse op. Med disse to poler er vi kommet til alt livs, al bevidstheds indre kerne, alle materier, stoffer, energier, kræfter, mentale og fysiske funktioner og deres rod i disse to poler. Alle andre former for talenter i de levende væsener underafdelinger af disse to store generaltalenter. Ingen manifestation, ingen form for nogen som helst åbenbarende liv, kan eksistere uden at være et udslag, en rytme eller nuance i disse to polers særlige virkemåde eller samspil. Vi kan spore dette samspil i enhver manifestation. Nogle manifestationer er den maskuline pol, særlig grad dominerende, og i andre er den feminine pol, den bærer. Så vi kan altså spore de to poler, ligegyldigt hvad vi gør, ligegyldigt hvad vi tænker, ligegyldigt hvordan vi handler, så kan vi i den her måde i princippet spore de to poler. Og hvis jeg havde haft lidt mere tid, så ville jeg have gennemgået symbol nummer 98, der er Jarrets vending. Men det Martinus siger i den her symbolforklaring, det er, at den måde, vi modtager livet på, den måde, vi oplever livet på, det sker via den feminine pol. Og den måde, vi handler på, eller den måde, vi afgiver energi på, det sker via den maskuline pol. Så også på hele vores livsoplevelse har disse to poler altså en stor betydning. Altså, da jeg voksede op i 60'erne og 70'erne i en omegnskommune til København, der var det jo sådan, at mændene de gik på arbejde hver dag og kendte til at hjemme, og tog sig af børnene og lavede mad og fik det og den slags ting. Og det er klart, på et andet tidspunkt, så må der komme et oprør mod det her fastlåste kønsrollemønster, der var. Og derfor så fik vi så i 70'erne kvindekampen eller kvindeoprøret. Og jeg synes, det er så fint, det der står på den ene banner. Nu vil vi ikke nøjes med pige, vi vil have lige. og vi har også for nylig haft kvindernes internationale kampdag. Men altså, hvis vi nu tager ordet kamp, hvad er det så for en pol, der står bag kampen? Det er den maskuline pol. Så grunden til, at kvinderoprøret kommer på det her tidspunkt, det er simpelthen fordi, at kvindens maskuline pol er blevet så udviklet, at man ikke kan finde sig endelig. Og samtidig med, at vi fik kvinderoprøret, så fik vi også en ny mandetype. Kan I læse det? Godt læste det også, ikke? Vi fik den bløde mand, og jeg kan godt love, at den bløde mand, han kom ikke, fordi han udviklede sin maskulinitet. Det var selvfølgelig fordi, at han udviklede sin feminine side. Og så står der her i definitionen af den bløde mand.
Det er en mandetype, som tager afstand fra de traditionelle mandsdominerede kønsrollemønster, går ind for ligestilling mellem kønene og en tid og under tid opfattes som lidt for følelsesbetonet og hensynsfuld. Det er definition for det danske ord. Det bliver sådan en lille smule det, hvad det er. Det vil være det, hvad det er. Men fordi at manden bliver mere hensynsfuld og kommer mere i kontakt med sin følelse, så betyder det, at han skal aflægge sin maskuline side. Og det betyder heller ikke, at fordi kvinden går i kamp for sin ligeberettigelse, så betyder det jo heller ikke, at hun skal afgive sin feminine side. Fordi det er jo oplevelser via de to poler, man kan jo godt have begge oplevelser på forskellige tidspunkter, samtidig, altså i det samme liv, eller hvad man skal sige. Ja. Der er sket det for de sidste år, jeg ved ikke, hvor mange år det er, og det er blandt vores unge mennesker, det er, at de ikke mere oplever sig som et specifikt køn. Det er selvfølgelig ikke alle sammen, men det vrimler simpelthen med de her unge mennesker. De vil gerne omtales de og dem, i stedet for han og hendes. Og et eksempel på det er Freja her, og hun er jo sangerinde, så det er et vers fra en af hendes sange. Og det Freja siger, det er: selv hvis jeg prøvede, ville jeg aldrig kunne passe ind. Mand eller kvinde ved ikke. Hvad skal jeg tage afsted? Lige meget hvad jeg vælger, føles det som om, jeg mister en halvdel. Hvad skal man kalde ind til mig? Og her der siger Freja, jeg tror, at Freja altid har været Freja, så hun synes, hun kan rigtig bestemme. Det er tydeligt, der er en eller anden form for forvirrighed omkring det, kan man sige. Ikke? Man kunne have ønsket at Freja kan noget til Martinus Polanalyse, fordi så ville hun måske bedre kunne forstå sig selv. Altså dengang jeg var ung, der fandtes der jo, altså særligt fandtes der transvestitter, altså folk, der ville være det modsatte køn. Det er der overhovedet ikke tale om det. Det er helt, helt andet. Og nogle af de her unge mennesker, der måske er fødte kvinder, men som ikke oplever sig som en specifik køn, de kan sagtens klæde sig ekstremt feminint, altså som udstrålet feminitet i virkeligheden, men alligevel så oplever de sig ikke, de oplever ikke, at de har kønsidentitet som en kvinde. Det man kan tænke, det er, at de på en eller anden måde, at de begyndte at få en bevidsthed om den anden pol, og den bevidsthed gør, at det var mine tanker, den bevidsthed gør, at de ligesom ikke mere kan sige, at de er kvinder, fordi de har en anden fornemmelse af, at der også er den her maskuline side af dem. Og det kan godt være, at Martinus taler om, at man kan blive for tidligt bevidst i den modsatte pol. Det kan godt være, at der også er tale om det. Men i virkeligheden så tænker jeg, at hvis vi ser, altså det der, hvor vi er på vej hen om 3.000 år, det er netop, at vi ikke er et specifikt køn. Så derfor så kan jeg ikke lade være med at opfatte det her som et forårstegn for, hvor vi er på vej hen, hvor vi altså ikke mere er han- og hun-køn, men dobbeltkøn. Ikke fordi, at Freja der er dobbeltkøn. Det var, hvad jeg havde at sige.